Det sagde hun også i går. Nej, det sagde hun ikke. Det er sgu da Kirsten. Temmelig meget. Og så er der Claus Brandmand, kalder vi ham. Det skulle ellers have været en anden, men nu er det Claus Brandmand i fuld ornat. Han skal op og køre mod Jeanette. Er vi ved at være kampklar? Du siger lige til, Claus, hvis du kommer til skade. Okay. Det må vi ikke håbe. Vi tæller ned. 5, 4, 3, 2, 1. Værsgo at køre. 1000 meter ligger forude. Og det er så nok. Nu er det ikke sjovt mere, det der. Og det er fortsat Claus, der fører gennem de første 500 meter. Og det gør han med 60,5 meter. Ja, kom nu, Jeanette. Ellers så er du ikke til at møde mandag morgen her, jo. Så altså et eller andet. Ja.
Kom nu, Claus. Brandmænd, de rykker hurtigt ud her. Og det er Jette, der står og lige fremkæfter op her, de to. Og så Jeanette, de skal for første gang skal de ned og køre på Rynkeby-holdet. Og så til ned og se Tour de France. 50 meter til brandmanden mangler han. Han behøver slet ikke at hurtige biler og køre i der. Tak til brandmanden. 1.12.15, 1.12.15. Og Jeanette, kom nu. Det er nu, det sker. Du mangler kun 50 meter nu. Og Jeanette, hun er helt færdig lige om lidt. 1.27.18, 1.27.18. Giv dem begge to en bravende hånd. Det klarer de godt, det der. Nu har vi her på Vordingborg brandvæsen. Nej, det er ikke to brandfolk. Er det ikke to brandfolk? Det ser da sådan ud i hvert fald. Han vil da godt tage brand i gaden. Hvad siger du så, mor? Mark? Ja, det er jo det. Vi har Ingolf, og det hvis han lige strammer brystet op der, det er arrangøren af det stævne i morgen, han har på brystet. Og så har vi en brandmand, og det er Stefan, med fuld udstyr på. Er vi kampklar? Godt. 1000 meter, værsgo og kør. Og det er Stefan i sort tøj med sort pil, der er kommet bedst fra start. Men det er jo 1000 meter, vi skal ud på. Så bare roligt, alt kan ske. Nu er de første 300 meter for begge. Og det er stadigvæk brandmand Stefan der er lagt bedst fra start. Her for de første 500 meter. Ingolf, du er cirka 80 meter bagefter. Og nu må du godt træde dig væk ben nu. Ja. Ja, Stefan, du går lidt i stå. Skal du have mere ild, siger du? Så er det nu. Ja. Kom nu, Ingolf. Nu er du ved at hente ham. Brandmanden, han er gået ned, det kan jeg godt sige dig, du. Jeg må ikke håbe, det sker. Fordi så bliver der ikke slukket nogen ildbrand. Ja, Stefan, du mangler kun 200 meter nu. 200 meter. 1.500 meter på brandmanden. Det er hurtige brandfolk, de har her i byen. 75 meter, Stefan. Kom nu. 50 meter til Stefan. Det er udmærket, det der. Tak til Stefan. 1.23.95. 1.23.95. Kom nu, Ingolf. Du mangler kun 125 meter. Der er også aldersforskel på dem, skulle jeg hilse at sige. Temmelig meget. Ja. 75 meter. 50 meter. Ingolf, kom nu. Det er nu, det skal ske. Ja. Det var godt, Ingolf. Tak for det. 1.47.69. 1.47.69. Det var rigtig godt, det der. Hvad siger vi så? Sådan der. Det var en brandgod idé, det der.